film ude på YouTube lige med det samme, når jeg får tid til det. Og det er bare så jeg ved det, så nu ved I det. Bare om at komme i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Ja. Sådan der. Men vi kunne ikke hjælpe ham. Jeg var aldrig kunne tænke i det. Hør nu her, Alex. Ved du, hvorfor den dreng var så usædvanlig? Det gik mørk og ganske tak til at begå sin luskes rundt på tænden. Men hans øje blev koldet. Min er en lykkes og med et stort. Jeg ved ikke, om jeg kan let se. Mor. Thank you.
lort til.